Jeg drager en tur på fængsel for at sige tillykke med fødselsdagen, og i den forbindelse der står jeg sammen med Claus Pettersen. Og først og fremmest, Claus, tillykke med dagen. Ja, tusind tak. Det er jo en fantastisk dag, når ens yndlingsbarn fylder 1 år. Ja, hvad er det for en fødselsdag, du er viden til? Jamen, det er Kulturinstitutionen Fængslets 1-års fødselsdag. Altså 17. maj sidste år åbnede vi dørene for det, der er jo på alle mulige måder en helt unik kulturinstitution i hele Danmark, måske endda også i hele Europa, hvor vi kunne åbne dørene for Fængselsmuseet og for koncerterne og for erhvervsarrangementerne og for alle mulige andre aktiviteter, vi har i huset. Nu siger jeg jo ikke, at kommunen det er et kedeligt sted at være, men det har trods alt også været din arbejdsplads tidligere, så rykker I herop. Hvad er det for nogle rammer, du har fået arbejde i? Jamen altså, vi er jo rykket ud af det kommunale system. Altså, vi er jo en selvstændig institution, en selvstændig fond, og det er jo nogle fantastiske rammer. Som jeg plejer at sige, de er heller ikke færdige med at fortælle historier omkring os. Er der garanteret mobiltelefoner og hash gemt i forskellige afkroge, som vi stadigvæk bare venter på at finde. Men altså, det er nogle rammer, som stadigvæk har en rigtig stor attraktionsværdi for folk, som ja, man kan jo nærmest kalde en magnet for folks ønsker om at komme ind og se, hvordan det har været at sidde i fængsel op til og med 2006. 1 års fødselsdag, det er måske en god idé lige at reflektere lidt over, hvad der er sket det sidste års tid. Vi skal også kigge lidt frem, men for lige at holde fast i det første, nemlig med at kigge tilbage på året, der er gået. Hvad er det så for nogle indtryk, du står med? Jeg står med et indtryk af en kulturinstitution, som man kan sige, der var ikke rigtig nogen, der vidste, hvordan det ville gå det første år. Vi var mange, der var meget spændte, da vi åbnede dørene. Var der overhovedet kunder til den butik, som vi tror på? Vi tror jo så meget på, at folk har en interesse i at komme ind og se, hvordan det var at sidde i fængsel. Og det baserede vi en række produkter på, vores erhvervsarrangementer, møder, kurser, konferencer, vores museum og alle kulturarrangementerne. Og vi er i hvert fald som en af de ting, jeg ser tilbage på, det er, at jeg er lykkelig over at opleve, at der har været, vi er oppe på nu her, stort set fra 17. maj sidste år, så frem til nu, at der har været omkring, jeg tror, vi er oppe på 57.000 betalende gæster i vores museum. Over 120.000 gæster har derudover besøgt os i forbindelse med koncerter og andre arrangementer. Så der er nogle mennesker derude, der deler vores interesse for det her unikke kultursted. Overrasker de tal der? Jamen det gør de altså. Og det vil jeg jo enhver sige i min situation, men det gør det altså. Vi var jo bange for, kan man sige. Vi kunne jo se en udfordring i, var det de gode tal, vi havde sidste år med alle vores ting, var det bare det første år? Og det er jo altid, kan man sige, det er jo altid nemmere at gøre med en succes det første år. Hvordan vil det se ud i det jeg kalder det svære andet album, nemlig år 2? Hvordan vil det gå? Og januar og februar og marts er notorisk dårlige museumsmåneder. Og her har vi igen været blevet positivt overrasket. Her kommer der stadigvæk folk, som vil se vores Fængselsmuseet. Så det tegner heldigvis på, at den interesse, vi oplevede sidste år på Fængselsmuseet, den er lidt større i år, baseret på de tal. Og så igen, altså folk, der kommer herind for første gang, det skal jeg jo huske, som har gået her i 24 timer i døgnet nærmest i perioder. Altså de kommer ind, og man kan se det på dem. Man kan se på gæster, at det betyder noget at komme ind i de her rammer, og komme ind og se en celle, komme ind og mærke med muren, komme ind og se trammerne, se pigtråden, og mærke det her. Det gør noget ved folk. Og det tror jeg faktisk ikke, det her hus holder op med nogensinde, medmindre det bliver revet ned. Nu snakker du lidt selv omkring, at januar, februar og marts har været meget bedre end forventet, og lad os da lige prøve at kigge lidt længere frem, fordi der er mange, der er interesseret i at høre, hvad der skal ske her i løbet af det næste års tid. Jamen altså, vi prøver jo hele tiden at gøre selvfølgelig ting bedre, og vi har jo med vores Fængselsmuseet fået rigtig gode tilbagemeldinger fra vores gæster, men vi vidste også, at vi med Fængselsmuseet var nødt til at træffe nogle valg, fordi vi havde begrænset ressourcer, begrænset tid. Så det var måske ikke det Fængselsmuseet, vi alle sammen lå og drømte om. Og her, når jeg siger alle sammen, så er det jo helt igennem Horsens Museums fortjeneste, at de har lavet museet, bygget det op på den fortræffelige vis. Men drømmene var større end det, og det havde vi jo fået mulighed for, at vi søgte nogle penge hos Arbejdsmarkedets Feriefond, og fik en langt hen ad vejen finansiering på plads, men mangler stadig lidt. Så vi arbejder lige nu på at få et fængselsmuseum op i, kan man sige, fase 2. Det åbner ikke i år her i 2013, men vi håber, det kan åbne i 2014. Så arbejder vi også rigtig hårdt på en helt fantastisk ting. Noget, der altid bliver nævnt, når vi snakker fængsel, nemlig overnatning. Kan vi komme ind og sove i cellerne? Det har vi ikke kunnet tidligere. Vi har ikke kunnet honorere det, men det håber vi også, vi kan. Arbejdet er gået i gang. Det er, kan man sige, startskuddet er lyt på et vandrehjem heroppe.
i en bygning, som tidligere var det gamle sygeafsnit, hvor man helt fantastisk kan komme ind og sove, som man gjorde bag tremmer. Så der er de ting, og så arbejder vi hele tiden med kulturarrangementer, prøver hele tiden at finde på. Vi har flere, det vi kalder mad- og mor-arrangementer, det vil sige, hvor man kan møde en krimiforfatter og så spise i måltid mad, som er inspireret af fængselskøkkenets madplaner fra gammel tid. Vi har jo igen krimimessen, og som det store nye kulturarrangement, vi får på banen, det er jo Middelalderfestivalen flytter hop her i slutningen af august, som bliver så, kan man sige, enden på en sommersæson, som igen kommer til at have koncerter. 31. maj kommer Sebak tilbage, Runrig den 8. juni, og Syrk Komediehusets store projekt, og vi får en plademesse på banen også til oktober. Så der kommer nye kulturting, og det er det, vi hele tiden prøver at blive bedre til.